Jeg plukker lige mig selv i. Hej alle sammen. Hej. I ved det. Jeg hedder Kasper. Jeg må finde ud af, hvad I hedder bagefter. Jeg skal jo snakke om den lille grønne her primært. Inden jeg begynder at snakke alt for meget, så vil jeg bare gerne spille noget rock og roll for jer. Det er faktisk et nummer, jeg engang selv udgav. Nummeret hedder Getting Close, men nu er det bare blevet til sådan et stykke rockhave. Så hvad hedder det? Jeg starter med at spille lidt. Prøver at præsentere nogle forskellige lyde for jer. Og så snakker vi om det. Og så bliver det sådan på den her klinik, at hvis man har et spørgsmål, mens jeg er i gang med noget, så ræk lige fingeren op med det samme. Fordi at man skal ikke sidde og brænde ind med noget. Jeg vil gerne have, at I får ligesom stillet jeres nysgerrighed. Og skal I høre, anyone here don't understand Danish? Så tager den sgu på dansk. Okay. Thank you.
Jørgen, han sagde, at han ikke ville spille for højt. Men det har han gjort forhåbentlig alligevel. Okay. Jamen altså, ja, det var et lille stykke barokmusik. Jeg vil bare lige kort vise jer det lyde. Det var en af de sidste lyde, jeg brugte. Og så lige gennemgå nogle af lydene, og så vil jeg selvfølgelig fortælle mere overordnet, hvad Kemper er. Og jeg vil også lige sige til alle, der bruger Helix eller Axe FX eller hvad det nu hedder derude, altså du ved, jeg bruger så lige tilfældigvis Kemper, det kender jeg rigtig godt. Det kan sagtens være, mange af de ting, jeg siger, kan være lige så fedt til de andre produkter. Jeg har overhovedet ikke nogen præference på det, og jeg har slet ikke, du ved, AB-testet på den måde, som jo kræver, at man bruger det i flere år, for at man rigtig kender produktet, efter min mening. Så, og det er jo faktisk de værste, der har det. Så hvis nogen af jer sidder Helix-bruger eller Axe-FX-bruger, så kan det også godt være, I får noget med jer. Det håber jeg i hvert fald. Men altså, jeg startede jo med at spille med sådan en meget, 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 meget stor lyd, hvor jeg har brugt flere forskellige delays efter hinanden, og jeg har brugt ligesom nogle rumklange og nogle forskellige ting, for at lyde meget bred. Og det er den her. Bare lige hils på The Edge, så det, der er nogle forskellige pitch-shiftede delays, altså det shimmery-agtige noget, I kan høre, det ligger faktisk i nogle delays, og ikke i reverben, det findes nemlig ikke i en Kemper. Men jeg har til gengæld prøvet at lave pre-delayet højt, det betyder, at hvad kan man sige, de våde effekter kigger ind lidt sent, så man kan høre min tone. Selvom den er sindssygt våd, den her lyd, så kan man faktisk høre, hvad jeg spiller, og det er ligesom en af pointerne i det. Så vil jeg også gerne prøve at vise, at Kemper, eller et hvilket som helst andet digitalt produkt, er jo ikke noget i sig selv. Det er lige præcis det, du vælger at putte ind i det, og det er Kemper i meget, meget, meget høj grad. Og mange tænker, at Kemper lyder meget pænt, og meget sådan digitalt og fint. Og det gør det også, fordi rigtig mange bruger det på en måde, som jeg for eksempel lige gjorde her. Men det kan også lyde forholdsvis old school og rock and roll, og det var faktisk det, jeg gerne ville vise med det her nummer blandt andet. Den her, det er bare en helt gammeldags high gain lyd med noget slap back delay. Uden det sidder bare. Og der er ovenikøbet også noget umf i til dem, der er sådan lidt mere til noget heavy. Nok ikke på Telecaster. Men så brugte jeg også sådan en for at vise noget andet, en rotary effekt. Og det er bare fordi, der er sindssygt mange effekter i de her Kemper, og jeg synes, det er meget vigtigt, at man på en eller anden måde dykker ned i det og ud af de der 200 forskellige effekter, og måske finder 10, man synes lyder fedt, og så prøver at dykke ned i, hvad det egentlig kan. Jeg synes personligt, den her rotary er ret sej. Og det for mig lugter det lidt af noget gammeldags rotary, kan man sige. Det synes jeg er meget fedt. Så kom der en foslyd. Den er også en smule, og den er rigtig beskidt. Det er meget svært at bruge, synes jeg, fordi det tit bliver meget mudret, og det er den her for så vidt også, men jeg synes egentlig alligevel, at den sådan skærer lidt igennem. Så jeg har egentlig bare brugt fossen, og så har jeg har en lille smule crank, det skal man nemlig altid have, når man bruger foss. Sådan lidt næset drive-pedal efter sin foss, så synes jeg bare tit, at det bliver federe. Og så er der selvfølgelig bare en helt klassisk lead-lyd her. Det var bare lige introen, det var det nummer, jeg ligesom gerne ville spille for jer. Og så har jeg taget nogle forskellige guitar med, jeg har taget nogle forskellige lyde med, fordi at jeg gerne ligesom vil komme igennem lidt omkring det Kemper kan. Jeg vil gerne starte med at sige en meget, meget, meget vigtig ting. Og det er, når du vælger at have et digitalt setup, som jeg har, altså jeg spiller med en masse forskellige popartister, og vi har brug for, det er nogle meget store produktioner, det er meget fastlagt, det vi spiller, det skal være sindssygt stramt. Det skal ikke være sådan, at når jeg så står med mit helte guitar solo, at der så er et eller andet delay, der hænger over, hvis det ikke er meningen, det skal hænge over. Og det skal ikke være sådan, at når et omkvæd kommer, at jeg står og laver en eller anden pedaldans og kommer ind en ottendedel for sent på det omkvæd. Det skal bare være fucking
angstramt, for nu at bruge moderne ord. Og lige præcis sådan noget, det er rigtig, rigtig fedt med digitalt produkt. Jeg synes ikke, at et digitalt produkt er fedt til alt overhovedet. Jeg vil gerne mene den der jorden med, at det lyder fuldstændig ligesom en tube-amp. Det gør det ikke. Og så har vi alle sammen set Andersons og alle de der forskellige steder, der laver AB-test i sangen. Vi kan ikke høre forskel osv. osv. Og det er fordi, at sådan en AB-test, den giver ikke mening. Det eneste, der giver mening, det er, at du tager et produkt med i dit øvelokale eller til din koncert og spiller med det live. Og at du oplever, hvordan er min respons, hvordan er min guitar, alle de der ting, vi ikke kan forklare. Det er det, der afgør, om produktet kan noget særligt. Og det er derfor, at en kæmper ikke er ligesom en rørforstærker. Period. Det er det bare ikke. Alle, der siger noget andet, de har ikke undersøgt det grundigt bare efter min mening. Så det er derfor, vil jeg bare lige sige, at jeg bruger i mit studie, bruger jeg altid rørforstærker. Og hvis jeg skal ned og jamme, eller hvis jeg skal spille lidt sådan et eller andet random coverjob eller et eller andet, så vil jeg altid tage min rørforstærker med, fordi det har, den har en respons, jeg kender. Mit digitale produkt, det har en respons, jeg skal lære. Og der er en masse ting, der er anderledes ved det. Men når man så til gengæld har muligheden for at forberede sig derhjemmefra, og kan lave alting fuldstændig, som man gerne vil have det, så synes jeg faktisk, det er overdrevet fedt. Så det vil jeg bare lige sige, inden jeg lige viser jer noget her. Nogle spørgsmål? Ja. Tilbage til dit snak om delays. Altså, flere delays. Ja. Rent programmeringsmæssigt sætter du dem så i serie efter hinanden, så det ene delays vil ind i det næste, eller kører de mere parallelt? Det gør jeg. Man kan begge dele. Ja, altså, eller, altså, jeg sætter dem eller jeg kan ikke engang huske, hvad der har været. Den ene delays ved en anden. Ja. Men jeg gør begge dele, og jeg vil også sige, at en anden ting, noget jeg savner ved Kemper, det er, at den har ikke noget, nogen mono-reverb. Rigtig mange af os har et pedalbord. Det kan godt være, at vi spiller stereo, men langt de fleste af os skyder vores pedalbord ind i vores amp. Det vil sige, at vores reverb, den ryger ind i preampen og bliver smadret derinde. Og det lyder så sygt fedt. Og en af grundene til, at nogle gange lyder det flotte med sådan en kæmper her, det er faktisk, at man ikke har den der reverb i sin mode, altså før preamping, så må sige. Og derfor så har jeg altid, når jeg spiller med Rasmus, som de der toner, de kender, og Joachim Boe og de andre, som jeg spiller sammen med, så har jeg altid en ekstra reverb i effektsloopet, som jeg så kan smide ind som en mono-reverb, for jeg elsker lyden af en smadret rumklang ind i en preamp. Det er til gengæld så rigtig fedt, at når den smadrer rum, I siger lige til, hvis der er nogen, der ikke er med på, hvad jeg snakker om. Men altså, når du så har din smadrede mono-reverb ind i en wide-reverb, så får du den smadrede lyd, som samtidig bliver bredt ud. Og det synes jeg er så sindssygt. Det er meget svært at lave på et almindeligt amp setup. Så det er nogle af de ting, man virkelig holder af ved det her. Ja, var det svar på? Ja, tak. Ja. Hvordan bruger jeg kæmperen? Jeg bruger det på den måde, at hver eneste sang, jeg spiller, har sin egen bank. Og det, der er mange forskellige måder. Nogle kan godt lide, at det er mere bare et dagbord. Men det bryder mig ikke om, fordi jeg er meget penet med, hvor lang min reverb-tid skal være, hvornår min pre-delay skal kigge ind, hvordan min delay-tid og min feedback, alt det der skal være. Så hver eneste sang, jeg spiller, er en ny bank, nye presets, nye alting. Det er selvfølgelig sygt bøvlet, men det er sikkert også fedt, når det virker, synes jeg. Og så bare for, i stedet for at I skal høre en Rasmus Seebach sang, som det måske ikke er alle, der har lyst til, så jeg har taget eksemplet her, det er en John Mayer sang, det er jo heller ikke alle, der har lyst til det, men jeg vil bare lige prøve at vise med en helt klassisk Stratocaster, hvordan det sådan kan være, at jeg bygger en sang op. Så hvis nu du tager Slow Dancing in a Burning Room, fantastisk nummer. Eksemplet på, hvad kæmper måske ikke er så god til, det er nemlig spring reverb. Den er der, men den lyder ikke som en spring reverb. Den er fin nok for nu, men hvis man ville skulle spille med John Mayer, så ville man helt klart købe en reverb tank og smide den i effektsloopet, så man havde en rigtig spring reverb. Jeg vil så sige til kæmpers forsvar, at der ikke er nogen af de digitale pedaler på markedet, der findes, som kan finde ud af at lave en spring reverb, så det lyder rigtigt. Der er mange, der lyder sygt nice og har en anden lyd, spike det lyder sådan. Så derfor, det er ikke fordi, jeg vil udstille kæmper som noget dårligt. Jeg vil bare sige, at det kan ikke alt. Men jeg har ligesom en lyd her, som er sådan derhenad. Så kunne det være, at man så skulle spille temaet, hvor der ikke to guitarister, så vi kunne have en pitch shifter på, så vi har en to-stemmighed her.
så kan det være, at man går videre til et vers. Man vil gerne have en lidt sådan tørre lyd her. Så kan det være, at man går til C-stykket. Så laver man en af de her store Kasper Falkenberg-lyde. Det er klart, hvis du så slår hårdt, og den er meget kompet, så dræber du alt. Men hvis du slår lidt andet, den er kompet, så vil lyden hjælpe, altså den rene guitarlyd hjælpe dig til at vokse, som man siger. Så har jeg kompet lidt, og så har jeg bare for, at det bliver helt ekstremt kompet lidt ekstra. Så det bliver så meget lidt, jeg rører næsten ikke stegn her. Det bliver bare ved. Og så har jeg så smidt en type delay, hvor der kommer her. Lidt shimmering. Så er der sådan en shimmering delay mere. Den er så lidt mørkere, den efterfølgende delay. Hvis man har, generelt, når man bruger shimmer, så skal man jo passe meget på med toppen. Det ved vi alle sammen, hvis man bruger shimmer. At hvis man putter rigtig meget top på, så får man den der altså, lettere opkast-agtige følelse, som man hurtigt kan få med en shimmer. Men jeg har en stor svaghed for det. Så hvis man bare tager og ruller lidt top af de der meget, meget høje lyde, så kan det faktisk blive meget nice. Og så lidt reverb til sidst. Og reverb, den har så det der meget lange preview, jeg snakker om. Der er vi altså helt oppe i sådan noget 300 millisekunder eller sådan noget. Det er sindssygt meget. Så det vil sige, den kommer meget sent med reverb. Og det er simpelthen fordi, jeg gerne vil have mit attack stadigvæk her. Så kommer den snigende der, ikke? Så håber det er svar på spørgsmålet. men det var bare et eksempel på, ja, var der glemt? Det var bare et eksempel på, hvordan jeg ligesom generelt bygger mit lyd op, og om det så netop er en Rasmus Seebach-sang, eller det er en John Mayer-sang, eller det er et rock'n'roll, når man har spillet før, så vil jeg altid bygge det op på den måde. Fordi så har jeg den ultimative frihed til at redigere. Men det kræver et meget stort redigeringsarbejde. Ja? Det må være ret kæmpemæssigt, fordi der er en opfattelse af, at det bliver for divergeret i forhold til en sang, den rolle, man skal lave? Det er et sindssygt godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål, fordi det rammer jo ned i lidt i sådan kernefølelsen af det, som mange af os guitarister har. Nemlig, hvad er min lyd? og de fleste af os bruger hele vores liv på at finde den ultimative guitar. Jeg må indrømme, at mit... altså jeg har altid... hvor skal jeg starte? Jeg vil sige, at jeg har altid været meget interesseret i at skabe musik.
Det vil sige, at jeg spillede både trommer og klaver og bas, før jeg begyndte at spille guitar. Ja, man kan sige, at alle mulige former for lyde er meget interessante for mig, og det er det, der jeg feeder på. Jeg har også enormt mange guitarer, altså vildt forskellige guitarer. Alt fra Ibanez til en gammel Harmony, til en James Trusser, til en snart Baum-guitar, til whatever. og det er fordi, at jeg er meget interesseret i lyde. Og man kan sige, hvad er Kasper Falkenbergs sound, når han spiller? Jamen, den tror jeg meget ligger i den måde, jeg spiller mine toner på. Og så kan man sige, hvis du hører John Scofield, så er du ligesom ikke rigtig i tvivl om, fordi han har ligesom sine tre lyde, han altid bruger. Det er bare det samme, og det har jeg kæmpe respekt for. Men når man er sådan en som mig, som spiller med enormt mange forskellige kunstnere, og som skriver og producerer meget forskellig musik, så er mit fokus meget mere på, hvad er den rigtige lyd til den her sang nu. Altså jeg ser ikke mig selv som et, hvad kan man sige, jeg er sådan set ligeglad med Kasper. Jeg er fokuseret på, hvad sang er brug for, hvis man kan sige det sådan lidt pragmatisk. Så det er jo ikke fordi, jeg så ikke har nogen yndlingslyde og noget, som jeg synes spiller rigtig, rigtig fedt. Men jeg har ikke noget problem med at skifte ham fuldstændig. Det er sådan, jeg ved ikke, om det svarer nok på det spørgsmål, men det der ligesom er, når vi så går ind i et eller andet. Det er også, jeg tror også, det er derfor, jeg bliver brugt meget som sideman, fordi altså... Det var faktisk mere svært. Okay. Hold nu kæft. Fordi det var bare fornemmelse. Et nummer, man står med, så har man helt tørre, så har man noget helt gode. Den der fornemmelse af, at det er så forskelligt. Ja. Og ikke så meget det der med, om man har sådan en person, den ved jeg godt, den er i tone. Ja, men jeg forstår virkelig godt, det du siger, og det er noget, jeg har tænkt enormt meget over, fordi at netop bliver man væk i det. Men jeg tror, at i mit job, kan man sige. Så min egen, hvad kan man sige, personlige præferencer er ikke altid det vigtigste, hvis man kan sige det sådan. Man ser, hører også nogle gange en guitarist stå og spille, hvad fanden spiller han, en eller anden speed metal, og tænker, kæft man, han er garanteret vildt dårlig til at spille blues, du ved. Hvor man kan sige, at det kunne jo ikke være mindre interessant, hvordan han spiller blues. Men der er også mange, der synes, at Keith Richards, han spiller hjernedødt dårligt guitar, fordi at han kan næsten ikke bevæge fingrene. Til gengæld, så kan han én ting, som lyder bedre end nogen anden i hele verden. Og det er faktisk lidt det samme med mange af de andre store, synes jeg. Jeg havde en lille diskussion med en eller anden på Facebook angående The Edge, som jeg lige har været på besøg hos. En af mine kæmpe, kæmpe store forbilleder. Det er nok ikke nogen overraskelse. Men ham har jeg en gigantisk respekt for, fordi jeg ved, hvor meget det kræver at kunne generere den type sådan helt exceptionel kvalitetslyd, som han står for. Og så kan man sige, så er han måske ikke sygt god til blues. Nej, du kunne ikke have det. Præcis. Så det er lidt mere, hvad er det, folk er gode til? Ja. Hvad var det, du ville sige, at Kisrissas var god til at blive til Kisrissas? Og så gik du videre til det. Nå, men altså, det er jo ret åbenlyst, hvad han er god til, ikke det? Okay, okay, ja. Men lidt i samme forlængelse af det forrige spørgsmål. I forhold til at lave lyden til det enkelte nummer, ja. Er du så, kan man ikke risikere at, skal man sige, spille for meget for nummeret og på en eller anden måde komme til at modarbejde lydmanden, som skal, altså, eller køre han preset på hver eneste nummer på sættet, som i... Altså noget af det, jeg går ekstremt meget op i, jeg vil sige, at jeg bruger exceptionelt meget tid på det her med at lade, også fordi jeg indspiller guitar for enormt mange forskellige folk og sådan noget. Så ligesom, mit hoved er hele tiden på det. Min drøm om at lave sådan en produktion for eksempel, Rasmus, det er, at lydmanden ikke skal røre faderen på guitaren overhovedet. Det er faktisk det. Det er også EQ, jeg tænker på. Ja, jeg tænker på alt. Fordi at jeg vil gerne have, at det, jeg hører i mine ører, det er også det, der kommer ud foran. Jeg vil ikke have, at han skal stå og gøre en mulighed, hvis fuldstændig selv bestemme, hvad man skal spille. Ikke? Så derfor så det der med, at man lige skal overlade ansvaret til nogle andre, det bryder mig simpelthen ikke om. Så egentlig er det modsat for mig at se. Jeg går virkelig meget op i, hvordan ligger jeg i det her mix i den her sang. Ja. Den rene lyd, som du starter op med, er det en, du selv har moduleret, eller finder du... hvad kan man sige, en lyd, ja. Som du så ligesom, er den samme, du starter med, som du så bygger på? Hvor er det, jeg skulle tro, jeg havde betalt dig for at komme med det spørgsmål. Fordi at faktisk, hvis jeg må komme med svaret lige om lidt, ja. Så vil jeg gerne lige vise lidt om det her med netop de forskellige forstærkere. Det som kæmper og udmærker sig ved, synes jeg, sammenlignet med de konkurrerende produkter, det er jo det her med, at du kan profilere din egen lyd. Og det var faktisk det, der fik mig overtalt. Altså det skal siges, at jeg har haft hav af analog setups, alt fra det mest simple dagbord til det mest omfattende wet-dry-wet system med rack-effekter og hele bidser. Og det, der ligesom fik mig overbevist, det var, at jeg kunne tage mit studie og lave et digitalt aftryk af mine egne forstærkere.
Og det har jeg gjort, og den bruger jeg 90% af tiden. Men jeg vil gerne vise nogle andre, der findes en masse lyd derude. Der findes rigtig, rigtig mange dårlige, synes jeg. Og så findes der nogle rigtig gode også. Og der er blandt andet for det gratis, der er der ham, der hedder Michael Britt, som mange har hørt om, hvis de er kæmper. Han har lavet nogle pisse gode profileringer, synes jeg. Og jeg skal bare lige se, at nu kom Per, og så tænkte jeg, shit, man, vi er allerede over tiden. Så jeg vil lige spille nogle forskellige forstærkere fra. Den her, det er sådan en bandmaster-type, en Fender-type forstærker, helt clean her. Det lyder som om, der er chorus, fordi der er et eller andet, der står heroppe. Nu har jeg lige råd på en humbucker her. Skal lige stemme. Så jeg har lige valgt 5 forstærkere til, bare så I kan høre, hvad kan man sige, forskellen på, hvad det kan. Fender og lyd, så synes jeg, det er meget lækkert. Måske endnu lækkere med en Fender guitar. Jeg synes bare, den her lyder for sygt. Så haster jeg bare videre. Så er der en plexi lyd Marshall, og det er dejligt det her. Godt dvæle lidt. Ja, det lyder simpelthen for sikkert. Så hvis man var engageret, så ville man nok ikke have helt så meget gain. men til gengæld ville man måske synes, det var noget meget fedt. Den her er faktisk Michael Britts plexiklon. Den er bare for fed. Så det er stadig Michael Britts. Og så er der en SRV-type, altså sådan lidt mere bluff. Okay, igen, det vil også være mere oplagt på en strat. Vi kan lige tage straten bagefter, så kan I høre den. Det er sådan mere bluff. Man kan tydeligt høre forskellen. Og så kommer der en lidt mere dumbbell stemning, det er jo dejlig mellemtone. Der er jo ingen af os, der rigtig ved, hvordan en dumbbell den lyder, fordi den koster 4 millioner kroner. Synes jeg lyder sindssygt fedt. Og så kommer min egen sejr til sidst. Den måtte jeg selvfølgelig også gerne lyde godt. Det er en Mad Professor MP 101, som jeg har fået. Det er fordi, jeg har hævet 2 sæk. Det er fordi, jeg har testet de her strenge så meget. 2 sæk. Den har sådan en lidt mere, hvad kan man sige, i virkeligheden lidt en blanding af Fender. Mest i retning mod Marshall, dog. Hvis man skruer ned. Bare for at vise, at den reagerer altså også okay naturligt på, at man ligesom skruer ned på sit potmel. Jeg gjorde det også i intronummeret. På forslyden, ikke? Så den sidste her er så min egen profilering, og det er så den, jeg bruger på de fleste. Men jeg synes, de andre, jeg lige har spillet for, er virkelig, virkelig fede også. Og på John Mayer-sangen, jeg spillede lige før, der havde sådan en helt anden, sådan rigtig, rigtig rådende type Fender-forstærker, som er en 5-watts gammel, whatever, hvad det nu hedder, de der gamle Fender. Som jeg synes bare havde sådan lidt af det der lidt grimme mellemtone, vi også kan bruge. Og det er også det der min pointe med, at den er ligesom, hvad du propper ind i den. Og ligesom, at, hvad du selv vælger at gøre. Altså, kan jeg sgu ikke noget i sig selv, den der maskine. Og sådan er det jo ikke helt faktisk med røreforstærker, fordi hvis du
propper det i en virkelig, virkelig fed røreforstærker, så vil det tit bare lyde fedt på starten, ikke? Og det synes jeg altså ikke, den her gør. Der skal du altså arbejde med det. Lige at vise de der forstærkere. Wah, altså Kemper har en wah. Det kan jeg overhovedet ikke lide. Jeg har aldrig kunne lide, at en wah den på en eller anden måde genererede en eller anden form for, hvad hedder sådan noget, midi training. Det fungerer bare. Jeg har aldrig prøvet, at det fungerer. Så jeg kører altid en analog wah og en analog volumepedal, fordi det har jeg den bedste følelse med. Og det kommer vi også ind på en ting, som jeg synes er lidt væsentligt, og det er det her med, at mange siger også, at Kemper kan bruges som helt almindelig amp, så du kan få sætte dit almindelige pedal bort foran. Og det vil jeg altså gerne sige, at når det gælder drive-effekter, fuzz og alt det der, det fungerer af helvede til, synes jeg. Så hvis du har nogle våde effekter, nogle delays og sådan noget, helt klart, for nej, det kan det sagtens klare. Men det der med drives og sådan noget, altså, så skal man simpelthen bruge det, der er i appen. Det er det, der virker. Det andet, det lyder sgu, synes jeg. Så vil man bare hellere bare have en forstærker. Vi får lige lidt hurtigt starten her, bare. Ja, den kunne godt høre bandmasteren, den åbner sig. Lille Marshall. Agtigt. Og så, ja, så ved han, vil jo så vidt jeg husker, at gerne bruge den lidt, og så vi går op, ikke? Og det der spike, som er meget sjovt, jeg ved sgu ikke, hvor jeg så ved. Og så Kasper Falkenberg. Som ikke har stemt sin guitar. Det var bare lige for at se det. Ja, skulle man ikke have en Fender Princeton Blackface, der er i 100%. Det er der, absolut. Jeg har bare ikke lige fundet en farve her. Så nu. Det er, at der er et community omkring Kemper, hvor alle profileringer i hele verden ligesom ligger. Jeg vil bare sige, at der er ret mange dårlige. Og så vil jeg også sige, at dem som der findes nogle forskellige firmaer, som har specialiseret sig i det her, og som tager penge for det, og deres profiler er altså bare ret fede. Jeg har valgt ikke at tage nogen af dem med, fordi jeg synes, det er federe, at man ligesom holder det gratis niveau der. Jeg vil gerne lige prøve. Jeg har lige fået lov at låne den her morgen. Prøv at vente nu. Og lige at spille lidt mere for jer. Og det vil jeg gerne, fordi at, som I så før, der er en looper i Kemper. Og det her med at loope, det er der er jo rigtig, rigtig mange, der bruger. Og jeg selv, dengang de to looperen fra TC, den kom frem, så lavede jeg selv nogle videoer med den looper der. Og egentlig synes jeg, det er ret sjovt, det der med at loope. Og så vil jeg også bare lige vise jer lidt omkring, hvordan det fungerer på en Kemper. Det er faktisk lidt noget rod, men det er ligesom der er to lag, så der er sådan en knap, du skal trykke på hver gang i den loope. Og så når du skal tilbage og skifte lyd, skal du trykke på en anden knap. Det er lidt noget bøm, men jeg vil lige prøve at gøre det, for at I kan høre, hvor sygt den her guitar er. Jeg vil bare lige høre nogle spørgsmål, inden vi går videre til det næste. Det er faktisk to spørgsmål. Har du selv taget de monitors med, der står bag dig? Ja. Hvordan, når du laver produktion i dit studie, hvordan gør du så med lyd i forhold til... Godt spørgsmål. Jeg starter med at sidde foran min studiemonitors. Og så laver jeg lyden så godt jeg kan. Hvis jeg så skal ud og spille, hvad kan man sige, ude ind i os, altså det vil sige, som jeg gør her, så vil jeg altid tweake lydene i forhold til de her monitors. De har ligesom lavet til Kemper og lyder ret godt, synes jeg. Jeg har undersøgt meget, jeg har ikke prøvet alle mulige monitors, jeg har sådan undersøgt lidt,
hvad der ligesom er på markedet, og der er også, jamen han laver for eksempel også nogen, der skulle have pisse gode. Jeg synes bare, at de var meget flotte, så købte jeg det. Og dem bruger jeg så, og jeg vil også sige, at jeg synes, i forhold til Kemper, så giver det ikke rigtig mening at spille mono, synes jeg. Altså du ved, så vil jeg sgu hellere have en rigtig forstærker. Så det der med at have to højtalere, det er virkelig noget, det den kan. Du kan gå fra at være helt i selv, og så bare sprede ud, det synes jeg er for sygt. Og så, hvad var det mere, jeg ville sige med det? Det er bare min egen monitor. Og hvis du så spiller ind i, så har jeg ikke en monitor. Og så bruger du bare din studiemonitor? Ja, det gør jeg. Ja. Og så tweaker jeg med ørerne til sidst. Okay. Men jeg sidder altid foran studiemonitor og tweaker lyde først, og så med ørerne bagefter, fordi jeg kan bedre lige have sådan en fornemmelse af, hvordan rummet reagerer. Ja? Man kan sige, generelt så gør det ligesom på et gammeldags pedalbord. Der er meget slaver den helt, helt klassiske med, at hvis du har en wire-effekterne, altså analog den der forrest, så vil jeg typisk have, hvis jeg har en kop, så vil jeg have den der, og så vil jeg have drives efterfølgende, og så vil jeg have forskellige både lyde, delays, reverb. Sådan som man helt klassisk bygger et pedalbord op. Det der selvfølgelig så kan være rigtig sjovt, det er så, at man kan bytte rundt på dem, og det har man jo virkelig rig mulighed for med de her. Altså der er godt nok kun 8 slots, så du kan kun have 8 effekter, men de er så til gengæld ret syge mange effekter, kan man sige. Og så har du hele din drive-ting, det er jo i virkeligheden bare en amp, du cranker langt stykke hen ad vejen, ikke? Ja. Så sådan bygger det faktisk op helt klassisk. Ja, skal vi spille? Ja. Fedt. Jeg var ude at besøge Morten, som sidder lige hernede, og han viste mig den her guitar, og den inspirerede mig faktisk til at lave sådan en lille kort progression, som jeg så har fået lyst til at spille for jer. Kom her. Thank you.
Det er 100% bevis med det, der var, hvor meget var dårligt. Nej, det er faktisk en skide god og præcis loop og så videre, men det her med, at jeg skal skifte rundt i lag nu undervejs og sådan noget, jeg er simpelthen ikke vant til det. Og så når jeg plejer at bruge min egen loop, så kan jeg op og ned for hvad kan man sige, for styrken og sådan noget. Det kan jeg altså ikke her. Så det er faktisk ret vanskeligt. Men jeg vil gerne vise jer, at den var der, og så vil jeg gerne vise, hvor sygt den her guitar lyder. Og så er vi faktisk nede dertil, hvor jeg skal... Ja, 5 minutter tilbage. Hvor jeg ligesom synes, vi skal gå lidt omkring nogle sådan mere overordnede spørgsmål, hvis I har nogle overordnede spørgsmål. Det kan både være til mig og være til kæmperen, eller til min guitar, eller til, ja, til min mor. Nu handler det her om kæmper, men hvor meget bruger du egentlig setup, som ikke er kæmper? Så hvad er der mellem kæmper og... Det er godt spørgsmål igen. Hvad hedder det? Jeg bruger, det har de sidste par år faktisk brugt næsten kæmper til alt. Altså jeg spiller jo med de her kunstnere, og så spiller jeg også en del ting. Og der har jeg faktisk også begyndt at bruge kæmper. Det går lige op for mig nu, at jeg har glemt min akustiske guitar, for ellers så vil jeg faktisk vise jer, at den faktisk også fungerer til akustisk guitar. Og i for eksempel i, ja, der er sådan et talkshow på TV2, Charlie, der hedder Hans Hans, hvor jeg også spiller akustisk guitar, jeg spiller også bas nogle gange og nogle forskellige ting. Og der har jeg simpelthen bare taget den lille frakker der med og laver ligesom lydene på det hele. Og det er også vidt forskellige artister, der kommer ind. Den ene dag, så er det Anne Linnet, og den anden dag, så er det Dorte Kolo, du ved. Altså, det er virkelig forskelligt. Og på den måde, så kan man sige, så er det sindssygt smart at have sådan et versatilt setup. Så, men altså der, hvor jeg bruger analog amps, det er 100% mit studie. Jeg har et ret sådan omfattende system der, med både effekter og forskellige amps. Og så er det, når jeg jammer eller spiller covermusik, røvbandet, som det jo hedder. Der kan jeg også helt klart bedst lide det. Og jeg har vildt mange forstærkere, jeg elsker at plukke i. Jeg synes bare, det er for fedt. Når jeg laver produktvideoer for TC, så laver vi det også altid på rigtige aims. Det fungerer bare. Så ja, håber det svarer på et spørgsmål. Er der ellers noget? Har jeg sagt alt? Nu er jeg måske lidt i min hule, så hvad er det for nogle guitar, det der? Nå, ja. Jamen altså, nu bliver det jo lidt et reklamefremstød, Morten. Jeg håber, du kan leve med det. Vi arbejder ja, det skal lige siges, at det er altså ikke min guitar, jeg bare lånte. Jamen det er Morten Bauer, som sidder lige hernede, der har bygget de her guitar. De er dansk bygget. De er, hvad kan man sige, unika modeller. Både pick-up, altså I skal faktisk gå ned og snakke med Morten om det. Men både pick-up og alting er lavet fuldstændig fra bunden. Og Colin, som sidder her ved siden af, har vist nok også været med til at skære noget træ ud og alt muligt andet. Så det er sådan et dansk pionerprojekt, vil jeg næsten kalde det her. Og meget sådan høj kvalitet på de her guitar, synes jeg. Vanvittigt dejligt at spille på. Ja. Inden af alle går, skulle jeg, Kasper, så vil jeg godt rose dig for, at jeg synes, det er befriende, at du snakker pænt om kæmperen osv., og hvor god den er osv., men du fortæller også om de mangler, den har. Ja. Jeg synes, at det er rent, at jeg ikke har hørt før, når folk skal tale pænt om produkt. Meget befriende, og jeg synes, det giver meget større tid til produktet. Okay. Nej, men det er glad for, synes. Jeg tror jeg har det lidt, I ved alle sammen, vi er alle sammen på de her fora, danske guitarister, og jeg elsker selv at gå ind og kigge, også nogle gange skrive lidt derinde. Men det bliver lynhurtigt, som lidt firkantet, sådan lidt, når du kæmper, jeg synes helt ikke så meget bedre, og Axel ikke så meget bedre, og der virker næsten bedre med, at der er maks 1 promille, der virkelig er inde i alle produkterne, og dermed kan udtale sig fagligt om, hvorvidt det ene er bedre end det andet. Så derfor kan man sige generelt, så synes jeg, at man skal gøre sig meget umage med at tjekke produkterne ud, før man begynder at sammenligne dem med andre produkter. Det er bare min holdning til det. Nu er Spring Reverb, er der ellers noget, du savner? Altså jeg savner, at man kan putte reverb på monodelen. Og så kan man sige, at hele reverb-sektionen, den er ved at blive opdateret nu, men det er helt klart det svageste led i, og det er også almindeligt kendt hos kæmperen. Altså jeg synes egentlig, de store reverbs og sådan noget lyder okay, men vi kender jo Strymon, og vi kender jo alle de her ekstremt high-end reverbs, og de lyder altså bedre. Men jeg ved, der er en beta-version ud af den nye reverb, og jeg har hørt det, og jeg synes, det lyder rigtig, rigtig, rigtig nice. Så det er ligesom... Det er helt klart, den del handler en lille smule, synes jeg. Så er der også noget med editeringen, som er sådan lidt tysk i det, kan man godt sige. Der synes jeg for eksempel, at Line 6 og noget, de er meget mere sådan avelagtige i deres tilgang. Til gengæld så er der ikke kommet nye kæmper, siden den kom, så det er meget rart, at man ikke føler, at man sakker bagud, når man har brugt 20.000 på sådan et produkt der. Det synes jeg er meget fedt.
Ja. Ja. Er de med lyde på nettet? Der er faktisk nogle få af dem, der på nettet, men hvis der er nogen af jer, der godt kunne lide de lyde, jeg spillede med, og har lyst til, at jeg skal dele dem, så gør jeg gerne det. 100%. Sharing is caring, er det ikke det, man siger? Er det okay? Ja. Jamen, ja. Har du prøvet på en analog fra din hjem? Hvad har du ellers af analog? Der har jeg... Skal vi lige tage dem alle sammen? Ja, der har jeg en S30 fra 69, den er jeg meget glad for. Så har jeg en Marshall Super Bass fra 76. Det er faktisk den, jeg tidligere brugt til alt. Nu er det så den der med professor der, men det er en af mine SP-rørene, jeg er blevet lidt træt af den gamle, jeg kan have skiftet. Og så har jeg Marshall 2204, en sådan en combo, der kun blev lavet 5 år, men jeg ved, min gode ven Søren Andersen er også rigtig, rigtig glad for den combo. Den lyder stjernesindssygt godt. Og så har jeg en anden med professor for stærker, der hedder Old School 51, tror jeg. Så har jeg en Selmer, Turban Bass. Så har jeg nogle mærkelige små forstærkere, som en Peter Hoppe har lavet til mig, og sådan nogle lidt mærkelige små portforstærkere. Så det er det. jo, så vil jeg lige sige, at jeg bliver hængende her. Jeg har også taget nogle plektrum med, hvis man vil have sådan lidt. For det er helt ærligt, fordi at det er den forkerte tykkelse, jeg spiller ikke med dem længere. Så nu får jeg lidt... Ej, jeg vil gerne sige... Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at, jeg måtte komme. Og lave det, jeg synes, det har været sindssygt spændende. Jeg har egentlig også været rimelig nervøs over det, hvis jeg skal være helt ærlig. Stå og spille for sådan nogle fabelagtige musikere som jer, det er sgu ret sindssygt. Så, men jeg håber alligevel, at I har fået en lille smule med hjem, og tusind tak for alle spørgsmål. Tak fordi I kom.